Det er så hotelværelset i Pyongyang, hvor vi har fabrikken med læderstue og ja, fjernsyn og noget. Og ja. Baren, som jo består af te, noget nudel og badeværelse. Jamen altså, hvor er det fint. Ja. Og dobbeltsengen. Næh. Og mere fjernsyn og computer. Hvor det der? Ja. Og så er der accessories herovre, kan jeg se. Barbercreme og hvad i himlens navn? Nå, det er noget vibrator noget og noget kondom eller andet. Ja. Og det er simpelthen, der er det hele her, og en skuffe. Ja, men og så er der et eller andet der. Det er jo kamera, du godeste. Og det koster sådan et værelse her 230 kroner for en overnatning. Og så er der noget i fjernsynet også, eller hvad? Herovre der er fjernbetjening. Kinesisk. TV. Hvad sker der så? Der sker ikke en skid. Nå, farvel.